Klokken er nu 5:45, og solen er ved at stå op på vores lille super resort. Så er fiskerne ved at hive deres garn ind. Ikke imponerende. Min cykel er nået til mekaniker, og han har ikke en skid begreb om, hvad der foregår. Han har lige prøvet at sætte en anden kæde på. Den var alt for stor. Og den hele cyklen er efterhånden smurt ind i olie. Jeg tvivler på, om operationen kommer til at lykkes. Jeg er nu kommet ned til Ferry Stream, og er ved at gå en tur opad til et vandfald eller et eller andet bag. Så får vi se, hvad der er deroppe. Der er der lidt Grand Canyon over det. Selvom det er meget let. Top.